Det er udmærket det her. Rune Fransen er igennem. Jesper Hansen kommer ud. Alexander Stark, han er tæt på situationen nu. Slå. Lad os se den herfra. Det her, den position. Jeg synes, det er godt samarbejde. Det er sindssygt godt samarbejde. Den her gang mere svævende fra Evander. Og han er godt op der. Tyrtjenko, hvor er det tæt på, at FC Midtjylland får bokser foran. Thorsen modtager den fra Lump. Fransen. Og så er det ind mod Brock Madsen og Prip. Prip kommer til. Prip! Den skal være der, det er den! Helt op til AC Horsens! Der er en fra Brock Madsen, og hvem ligger og lurer på nedfaldet. Det gør Luka Prip her. Så det plejer ikke at være så tæt under mål, at han får scoret. Nej, det er rigtig, rigtig godt for kampen og for AC Horsens, at de lige får lidt luft igen. Jeg synes jo, at de var ved at punktere lidt, og spillet kom over på Midtjyllands præmisser. Den her ligger i et andet rum. Ender for fødderne af Simsier. Han kan godt sparke det her. Simsier! Redning af Dillard, så kommer Evander til. Knaldhårdt ind foran. Så er mulighederne, der er Unjeka i to omgange. Hey. Og der Simsier igen. Og han kan ikke komme til i den omgang. Scholz. Og de klarer den hårdest. Ja, den bliver for let at læse for Dillard. Det her er også en stor chance, hvor Unjeka kommer til. Det er jo trætte spillere fra begge hold nu. Godt lavet af Thorsen. Mellem benene på Mabille. Nu skal ikke smide den væk. Strosbjørn skal spille en sikker bold i hvert fald. Skal spille en sikker bold. Der, Terkelsen kan godt have den ind med mål. Får ikke rigtig fart i det hovedstød. Der er lidt at løbe på endnu for FC Midtjylland. 5 minutter er der lagt til. Og de får pumpet boldene deroppe af Mabille med indlæg. Den ligger meget godt omkring Nikolajsen. De bliver ikke meget større end det her. Alle folk med frem i feltet. Denne gang svæver den derinde af. Kabar er der. Thorsen får den ikke afvist. Kommer der ind igen. Kabar. Nej, det bliver en skævret fra FC Midtjylland-kaptajnen. Og så kan Horsens løbejubel knytte næverne. Eller lægge sig på græsset, hvis man er helt flad. De har leveret en sensation imod FC Midtjylland.